Det mærkeligste af det hele, det er Wendy. Hun tænker på navnet Peter. Se pigeklokke. Måske er det hende, der synger så smukt. Hvem er du? Inden vi flyver, bliver jeg nødt til at fortælle dig, at ikke alt er godt i evighedslandet. I evighedslandet er der pirater, som hader os. Er det et barn? Ja. Er det Peter? Sig ikke hans navn! Jeg tror snart, der bliver en stor krig. Vi bor sammen med de glemte børn. De glemte børn? Anden til højre. Og så lige frem indtil det morgen. Og jeg, Peter Pan, er deres anfører.